Når du føler dig tryg, kan du være dig selv, og du kan være noget for andre. Tryghedsgruppen er hovedejer af forsikringsselskabet Tryg og står bag Trygfonden. Vi uddeler ca. 0,5 milliard kroner om året til danskernes tryghed. Og vi har det seneste år uddelt i alt ca. 2,5 milliard kroner, der bidrager til din og andre danskeres sikkerhed, sundhed og trivsel. Vi sørger blandt andet for, at der er livreddere på stranden, natteravne i dit lokalområde, hjertestarter i sportsklubben, reflekser til børnene i skolen, og at der er oprettet et børneforskningscenter. Det hele startede faktisk i 1728, efter Københavns store brand, hvorefter forsikringsselskabet Københavns Brand blev etableret. Det skiftede senere navn til Tryg, der i dag er Danmarks største skadesforsikringsselskab. Tryghedsgruppen er hovedejer af Tryg, og dermed er vi en del af flere hundrede års historie om at skabe tryghed og gøre en forskel i danskernes liv. Derfor har vi i Tryghedsgruppen et ansvar, også på den lange bane. Derfor investerer vi også langsigtet i obligationer og aktier, naturligvis ud fra en klar strategi og etiske krav. Og vi investerer direkte i virksomheder. Alt sammen med et eneste formål, fortsat at have midlerne til at skabe værdi og tryghed for danskerne. Har du en forsikring i Tryg eller i Nordea Liv og Pension, er du automatisk medlem i Tryghedsgruppen sammen med over 1 million andre danskere. Det er Tryghedsgruppens 70 repræsentanter, der beslutter strategien for investeringer og uddelinger af midlerne i Trygfonden. Det er dig som medlem af Tryghedsgruppen, der vælger de regionale repræsentanter. Og du kan også selv stille op og være med til at sikre danskernes tryghed. For det er det, Tryghedsgruppen arbejder for. Skabe værdi og tryghed for danskere.